Velkommen til Effektlæret Jagt, Fiskeri og Friluftsliv i Horsens. Mit navn er Niels Munk Madsen, og jeg har den store fornøjelse at være leder i butikken. Og jeg er chef for 5 grejnørder plus det løse, som dagligt arbejder stenhårdt på at servicere alle vores kunder, såvel i Horsens som på nettet via effektlæret.dk. Vores samarbejde med seriøse leverandører, kombineret med vores know-how, som du altid har adgang til, sikrer dig altid det bedste køb. Hvad enten det gælder en ny jagtjakke, et par nye vandrestøvler, en sovepose, en flueline eller måske det sidste nye fra Savage Gear. Så velkommen til Fantastisk Grej. Goddag, jeg hedder Mikkel Madsen, og jeg er første mand i Effektlæret. Jeg har været i butikken i 15 år. I dagligdagen der har jeg det fulde ansvar for fiskeafdelingen, samt hjemmesiden, annoncering og blandt andet et hav af arrangementer i fiskeriregi. Jeg hedder Jacob. Jeg står for butikkens outdoor-del, både hvad angår hardware og beklædning, fodtøj. Jeg står også for forretningens jagt. Og ja, faktisk kan man sige, at jeg står for alt, hvad der ikke har med fiskeri at gøre. Selvfølgelig i samarbejde med mine kollegaer. Vi har sådan nogle grundprincipper omkring vores outdoor-udstyr. En af tingene, det er, at vi sælger ting, vi selv bruger. Det vil sige, at for det første, når man møder os herinde, så har vi det tøj på, vi selv står og sælger. Møder man os ude på de forskellige aktiviteter, vi deltager i, om det er jagt, fiskeri eller på en fjeldtur, jamen så bruger vi det udstyr, vi står og sælger. Det er lidt en af fordelene ved, at vi er ikke en af de store kæder. Vi er en lille selvstændig butik, hvor vi selv kan få lov at bestemme, hvad det er, vi står og sælger. Og det betyder også, at de ting, vi har, de ting, vi står indenfor, de ting, vi godt kan lide, og det ting, vi ved noget om, vi rådgiver ud fra erfaring. Vi står ikke bare og læser op, hvad der står bag på tingene, fordi det mener vi egentlig selv, at folk kan finde ud af. Så når vi tager en ting ned fra en hylde, efter at have hørt på kundens behov, efter at have sat os ind i, hvad det er, kunden har brug for, jamen så er det fordi, vi selv har en erfaring med den ting, der gør, at det er den her ting,
den her støvle, den her jakke, det her spisesæt eller den her sovepose med den bestemte type fyld, som kunden har brug for. Det lægger vi meget vægt på, at vores betjening herinde er vidensbaseret, og at vi giver kunden den information, som kunden har brug for. Vi er ikke et supermarked, vi er en butik af folk, der er passionerede omkring det, vi laver. Det vil sige, at folk, der ved, hvad de vil have, er selvfølgelig super velkomne til at gå hen og sige, jeg skal have den her, den jeg skal have. Men folk, der mener, de har brug for rådgivning, de er sådan en, jamen hvad kan man sige, de ligger os meget nært, fordi det er det, vi er her for. Vi er her for at rådgive, ud fra viden, ud fra erfaring. Og derfor så siger vi selvfølgelig også, hvad vi mener om tingene, og hvad vi mener, der passer bedst til folks behov. Det er sådan igen for at sige det igen, en kerneting her i butikken, det er, det skal foregå forsvarligt, og det skal foregå på en måde, sådan at når folk så kommer ud med deres udstyr, så er det en god oplevelse for dem. Det er vores sådan, kerneprincip.